asesino, ¿eh? Kom nu. Tissemand. Hold op med det. Tissemand. Sig noget fornuftigt. Sig noget fornuftigt. Saftavand. Ja. Det er bedre. Godt. Nu ser jeg Parvis, han sidder i ASK 21'eren og afventer... Jeg er bare dum med mig. Nej, og afventer startpositionen. Men vi skal bruge tiden til at kontrollere vejen. Vi havde på lige med vejen nu. Og inspektøren, Jens, han sidder derovre i bærende sul. Sammen med Parvis. Og jeg kan se på Jens' udtryk, hvordan Parvis han opfører sig i luften. Det var vores valgometer. Ja. Nu er jeg gået lidt længere foran, tager lidt billeder for at nærbede, for at vores instrumentbræt her. Det hele skal ind i 20'eren. Ja. Det er Parvis og Mads, hans bullehat. Bulle. Bullehat. Så vi har vores instruktør i dag. Så han er meget flink og regn. Men mand, hvis I kan. Ja. Vi skal være altid gode ved instruktøren. Det er ham, der sidder med snoren og saksen, man kan. Ikke sandt?